Jeg er utrolig glad for, at vi har vundet den her pris. At blive nomineret i første omgang, men at være her og vinde den her pris med det her panel, det har været fuldstændig vildt. At vi kommer til at modtage sparring for så kompetente folk, det er mere værd end de penge, vi har vundet, som selvfølgelig også er dejlige. Vi kommer til at kan bruge det her i vores markedsføring, vi kommer til at kan bruge sparringen bare fremover, og netværket, vi har fået, det er der ingen, der ved, hvor der kommer til at føre os ind. Så vi er bare mega glade. Hej, jeg hedder Nikolaj Tim Andersen, og jeg er founder af firmaet Timestone. Vi laver mindesten og mindeplader af keramik. Alt, hvad vi laver, det udspringer sig i at prøve at være mere bæredygtige eller mere miljøvenlige end de traditionelle gravsten, der er lavet af keramik i dag. Lige nu skal I bare lige læne jer tilbage, så vil jeg tage jer en tur i Eiffel og se en lille film. Skabe et rart sted, hvor du kan mindes din kære. Mindestenen er inspireret af den danske natur og findes i flere forskellige stilrige og unikke designs. Stenen er fremstillet af keramik og vejer en brøkdel af en almindelig sten, og du kan faktisk selv sætte mindestenen eller gøre det sammen med familie og venner. Mindestenen består af selve stenen og et jordspyd med indgravering. Her kan du få indgraveret den tekst, der betyder allermest for dig og den, du har mistet. Vi har også sørget for, at du aldrig behøver at sløjfe et gravsted, for du kan tage mindet med dig, og dermed bære din kære med dig i hjertet og erindringen. Mindesten fra Timestone er et miljøvenligt valg, og vi udvikler konstant på bæredygtige løsninger, som giver dig mulighed for at bidrage til en bedre fremtid. Mindesten fra Timestone åbner op for muligheden for at gøre begravelsen endnu mere personlig. Man kan nemlig få gravstenen med sig i kirken under selve den kirkelige handling, hvor familie og venner og alle er samlet, i stedet for at den kommer på gravstedet 14 dage efter, så bliver den sammen med blomsterne lagt på gravstedet umiddelbart efter begravelsen. Så det er en ny smuk ting. Vi har valgt at alliere os med et par designer. Timothy Jakob Jensen og Felix Hoffmann har designet det her cirkulære produkt. Der er ingen spild i vores produktion. Det er flydende ler, der bliver hældt i en form. Og den dag, at den ikke længere skal være på kirkegården, der tager Randers Tegl, som vi har lavet en aftale med, den tilbage og genbruger den en til nye modeller. Jeg kan sige i forhold til design, jeg kan faktisk ikke sige det hele, men vi har lige modtaget i forgårs på min 50-års fødselsdag en international anerkendt design award. Jeg må ikke sige fra 5. december. Jeg er pitcher her i dag for netværk omkring internationalisering. Jeg er pitcher for en netværk omkring mulige investeringer i 2024, hvor jeg forudser, at vi får brug for lidt flere midler. Og så vil jeg også gerne have sparring omkring det her med at have et utroligt kort salgsvindue fra, at der er nogen, der dør, til at de skal købe en gravsten. Det er lidt specielt at arbejde i det miljø. Så tak.